Så er han endelig tilbage med showet hentet direkte fra Las Vegas. Kan du nu opleve her i Danmark Claus von Knipsensteins helt store magiske show, hvor han tryller diverse ting væk. Og som du sikkert husker det, tryllede han sidste gang han var i landet runde tårn væk. Så kom og opleve nu på torsdag det store magiske show i Cirkusbygningen i København. Bingo! Det er vel ikke dig, der skal gå glip af dette års helt store julebingo-bango-spil. Nej vel, der er store præmier og vindende, som møder op inde i idrættens boldrum fredag kl. 14. Og så er det måske dig, der sidder og roer. Jeg har fået bingo! Ses vi? Det tror jeg vist nok, vi gør. Så er den her endelig, den længe ventede prutteaben. Prutteaben kan blive din nye bedste ven. Prutteaben prutter bare ved, at du trykker den på maven, og så kan den prutte alle steder. Du kan for eksempel få ham til at prutte lige ved morgenbordet. Eller hvad med, når du leger med ham ude i haven? Du kan eventuelt også sætte ham til at prutte lige foran katten. Ja, lille missekat, hvad er det mund, der lugter? Kunne det mund tænkes, det var prutteaben? Jo, det kunne det faktisk godt være. For sammen med prutteaben får du ikke bare én, men hele tre forskellige lugte. Og jeg skal hilse at sige, de lugter ikke godt. Men det allerbedste ved prutteaben er, at om aftenen kan du lægge den ind i din seng, og derinde, der kan den ligge og prutte. Du kan eventuelt holde pruttekonkurrence med din helt egen prutteabe. Du kan få din helt egen prutteabe. Prutteaben fås i førende legetøjsmagasiner. Så er det atter blevet jul, og IFTV kan for syvende sæson i træk blænde op for idrættens helt egen TV-julekalender. Og jeg får netop nu at vide, at vores vært Mikkel sidder klar i julestudiet for at byde dig indenfor. Så læn dig nu rigtig godt tilbage i sædet og nyd dette års første afsnit af idrættens helt egen TV-julekalender. Ja, så... Jamen jeg ved godt, jeg ikke har ryddet op på værelset, men... Det er jo fordi, jeg skal lave julekalender, og der er altså ikke lang tid til, vi skal i gang. Jeg kan se klokken ved at være mange. Vi laver en aftale om, at jeg rydder op, lige så snart jeg er færdig med at lave julekalender. Det er godt, mor. Ja, en mælk. Ja, selvfølgelig. Det tager jeg også med hjem, ikke? Det er godt. Hej, hej. Og Mikkel, er du der? Ja, undskyld. Det var min mor, der ringede. Velkommen indenfor. Vi skal i gang med dette års TV-julekalender. Ja, og det er jo et dejligt julestudie, vi har fået lavet, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang her i... Det banker på. Hej! Dag, Fred. Kom indenfor og sæt dig ned her, det dejlige julestudie. Jeg har desværre ikke nået at bage nogle pebernødder, men... Ej, det er i hvert fald skønt, at det er jul, det er helt sikkert. Hvorfor du så ikke bare til julen? Jamen altså, det var i nat. Der skete det mest fantastiske juleagtige. Nu skal du prøve at høre. Jeg lå og sov på min sofa, og så ind af vinduet, der kom der ind. Jeg laver spjæt,
den passer lige på en prik. Så nu er du bare rigtig total næste, ligesom John. Er du ikke glad? Jo, John. Der er nogen, som ikke vil tro, der er nisser til. Hør, hvad jeg fortæller dem, når jeg kommer hjem. I nat var jeg til julebal i Nisseland. Åh, vi lavede en masse nisseskæg. Der er så flot i kongens slot i Nisseland. Jeg har trappet en mil fra væk til væk. De bedste venner har jeg blandt de små nissemænd. I morgen så tager jeg måske afsted igen til julebal. Hjem efter den her dejlige fester. Nu er jeg simpelthen bare i det skønneste julehumør. Det er så dejligt. Og det passer jo også lige med, at julekalenderen skal i gang. Så, det kan jeg da godt forstå. Det bliver godt med. Yeah. Men ved du hvad, der sker altså de mærkeligste ting her. Og det er noget vaskeligt. Hvad for nogle mærkelige ting? Jeg kan simpelthen ikke forstå det. Ved du hvad, der sker altså noget med cyklerne, og nu har jeg taget nogle bedler. Og prøv lige at se. Det kan jeg da godt se. En cykel i flagstangen. Og ved du hvad, der var ikke nogen børn, og der var ikke noget, og alligevel så skete det. Og herude, prøv at se med alle vores munker. Ej, ja, det kan jeg godt se, Frede. Det er jo forfærdeligt. Det er det. Ja. Men kunne du hjælpe os med at finde ud af det her? Jamen det skal jeg nok prøve at finde ud af, Frede, men så får jeg jo bare ikke tid til at bage pebernødder, så jeg tænkte, det kunne du måske ordne så. Ja, det kan jeg godt. Jeg vil rigtig gerne bage pebernødder til dig. Hvis du kunne kigge på det der, så ville det være rigtig, rigtig godt. Jamen, så vil jeg glæde mig til nogle dejlige pebernødder. Det siger vi. Det er godt, Frede. Det er godt. Super. Ja. Vi ses. Ja, det gør vi. Jeg ringer til dig, så snart jeg ved noget. Okay. Tak. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej, Frede. Og tak for besøget. Ja, det var Frede, der jo kom forbi med et par billeder om, som viser nogle mærkelige ting med cykler, som er sket på idrætten. Og altså, jeg synes, når jeg sådan sidder og kigger på dem, så minder det meget om trylleri. Jeg mener, en cykel i en flagstang. Det kan jo næsten ikke være andet end tryllerier. Jeg kender jo en, der tryller og tryller, men han kan lidt inden for tryllerier. Det er jo Tryllejohn. Og jeg tror altså, han har en finger med i spillet her. Så jeg tror, jeg ringer til Tryllejohn og lige hører han. Men han går og laver. Det er så lidt underligt at hænge en cykel i en flagstang og stable alle munkarne ude på boldbanen. Det vil vi ikke have. Det er John. Ja. Det er John her. Hej Tryllejohn. Det er Mikkel fra idrætten. Hej Mikkel. Ja. Tryllejohn har ikke lige... Tryllejohn har ikke lige tid lige nu. Du har ikke tid til at snakke med mig? Nej, jeg har lige... Jamen, er du på mobiltelefon, John? Ja, ja. Jamen, John er lige i en lidt sjov situation her. Tryllejohn? Det var mærkeligt nu. Nu er han helt væk. Jeg tror, jeg bliver nødt til at tage ud og se, hvad det er, ham Tryllejohn, han går og laver. Det er den her vej her. Kom med mig. Hej busmand. Hej Mette. Jeg tænkte på, kunne jeg ikke få en tur i bussen? Har det. Tak skal du have. Det er meget, meget koldt udenfor, busmand. Det er rigtig dejligt. Ja. Det er dejligt, at du har lyst til at køre mig. Ja. Oh, jeg tager lige min seng på. Ja, tak skal du have. Se mig her. Men jeg fik jo lov til at gøre det sidste år. Det er rigtigt, der er altså ikke nogen børn, der får lov til at køre bus. Kan du så komme ud og få øvet sig og slet tid til det her pjat? Så nu skal jeg ud og hente børn. Ja, det er jo. Jeg vil være streng. Ja.
Det var da. Mikkel, det gamle er altså ikke sådan noget. De må ikke. Og hvad tager du ikke, Alfrede siger? Og vores mor for øvrigt også. Jeg skal finde Trylletjørn. Det var dejligt, at du kunne køre, så. Ja, hvor skal der egentlig hen, Mikkel? Jamen, jeg skal ud og finde Trylletjørn. Han ringede til mig. Det var meget mærkeligt telefonsamtale, så... Ja, jeg ved ikke rigtig lige, hvor han er henne, men... Ved du ikke, hvor han er? Nej, altså, jeg håbede på, at vi lige kunne finde ham. Nej, det ved du hvad, Mikkel. Det har jeg altså ikke tid til. Har du ikke tid til det? Nej, jeg bliver altså nødt til at sætte dig her. Jeg skal ud og hente børn på skolerne. Nå. Du bliver nødt til at komme af her. Okay, jamen... Skynd dig lidt. Ja. Så vil jeg gå ud og se, om jeg kan finde ham. Ja, tak. Hej hej. John? John? Det var da utroligt, Anna. Nu kan jeg få dig. Det her det John? Er pissegod. John? Og så? Hvad var det? Ej, undskyld, Mikkel. Jeg havde ikke rigtig set dig. Jeg skulle bare ramme ham. Skulle du ramme Christian, Andreas? Ja, vi Lars Nivoldkraus. Og derfor skulle jeg ramme ham. Nå, I har ikke set Trylletjørn, vel? Nej, vi har... Det kan være, Morten har set ham deroppe. Morten? Ja. Hvor bor Morten henne? Han bor heroppe af vejen. Deroppe? Okay. Jamen, kan I ikke vise mig det så? Jo. Tak. Vi skal bare op af vejen her. Hjælpen, så går jeg ind til Morten. Ja, hej. Trylletjørn, har I set ham gå rundt sådan her i området? Trylletjørn? Hvem er Trylletjørn? Ham, der tryller ham med hatten. Han findes ikke. Og altså, er Morten hjemme, så jeg tror Morten godt... Han kender ham heller ikke. Morten! Hej Morten. Trylletjørn, har du set ham? Nej. Du har ikke set ham? Heller ikke hørt noget, eller? Jo, jeg har hørt nogle tryllelyde. Har du hørt tryllelyde? Hvorhenne? Det var på stien. Over på stien? Mm. Jamen, hvor ligger den henne? Der må jeg skal finde ham. Den ligger lige her rundt om hjørnet. Super Morten, tak for hjælpen, og også tak til jer. Hej. Og glædelig. Hej. Det var jo Morten, som kunne fortælle, at han havde hørt tryllelyde nede på stien, så det er den her vej. Kom med mig.